Ja, mine damer og herrer, rigtig hjertelig velkommen til den her almindelige tirsdag aften, som jo er den 32. kultursalon på Granola. Og en slags déjà vu, fordi at Knud og jeg har siddet her før, for ikke så lang tid siden. Og samtalt, jeg ved ikke, om der var nogen af jer, der var her sidst. Er der det? Ja. Der er en enkelt genganger, og det kan vi jo tolke, som vi vil. Men så vi vil prøve at tale om noget andet, end det vi gjorde sidst. Jo. Ja. Nej. Jamen, det duer jo ikke, det gør. Ja, hvorfor? Hvorfor vi skal tale om noget andet? Ja. Altså det foreslår du heller ikke. Jo, velkommen til, hvad hedder det, naturalieøkonomien i kulturindustrien. Jeg får noget mad. Nå, jeg får at optræde her. Ja. Altså, I ved det. Man kan ikke få en lille æsmand. Det kan man, det er på at lige nu så mærker I måske sådan lidt underlig stemning mellem Knud og jeg. Og det skal I ikke tage jer af. Knud, hvorfor... Hvorfor eksisterer vi? Jamen, der findes nogle teorier. Det ene, der er, det var ret sjovt. Hvorfor spørger man det? Nå, men det var faktisk første gang, jeg forstod det. Det var, at hønen er bare en forgængelig bærer af det evige æg. Det er ægget, der reproducerer sig gennem hønen. Hønen dør, men ægget bliver ved. Og sådan er det faktisk også med os. Vi er bare nogle forgængelige, kulstofbaserede leveformer, der er til for at give generne videre. Det er generne. Vi er her for genernes skyld. Det er ikke generne, der er her for vores skyld. Vi er der for genernes skyld. Og det sagde jeg faktisk til en professor i astrofysik, som sagde, at ja, du har fat i den rigtige ende, men du skal gå lidt længere tilbage i tiden. Fordi for mange milliarder år, der opstod der liv på jorden. Der var der sådan en lille, hvad hedder det, kan jeg huske, hvad det hedder, ikke ilttålende bakterie. En anaerob bakterie, som opstod med det første liv på jorden. Det var dengang, der var lava og pis og lort, ikke? Og så skete der en naturkatastrofe. Der kom ilt, og det kunne den lille anaerobe bakterie ikke tåle. Men så gjorde den det, at den fandt en anden lille bakterie i encellen, som kunne tåle ilt og puttede den på som regnfart. Og så havde vi det første tocellede dyr, og det vi opstod af. Det fantastiske er, at den lille anaerobe bakterie ligger nede i vores mave og har også et fuldstændig perfekt, hvad hedder det, økosystem til at bringe den videre og videre og videre. Så vi er kun til for, at den anaerobe encellede bakterie, som var livet, der opstod på jorden for 4 milliarder år siden, eller hvor meget, den kan fortsætte med at leve. Og det, som er så sjovt, det er, at den anaerobe bakterie vil gerne til andre planeter. Så det, den har gjort, det er, at den ligesom udskiller et lille stof, som for os føles som lyst, og så gør vi, hvad den siger. Det er dens ret. Så den får mennesker til at gøre, hvad den vil, for at den kan udbrede sig over hele planeten og komme til andre planeter. Og det tæller ligesom dit forgængelige liv af en krop i et vist perspektiv. Det kan også gøre det nemmere at dø. Fordi at hvis man har storhedsvandet og tror, at vi er til for universets skyld, og så tager man fejl. Vi er til for genernes skyld, og vi er måske i sidste ende bare til for en anaerobe bakterie, den kan, hvad hedder det, gå videre. Og anaerobe bakterier har ikke nogen mening. Mening, det findes kun mellem mennesker. Mening, det er noget, vi har opfundet, som kun finder sted med en bevidsthedsvæsen og med et sprog. Det er sådan noget med, hvad er mening med livet, at have et æble og sådan noget. Universet har ikke nogen mening af et menneskeligt fænomen, som ikke giver nogen mening. Det er derfor, hvis du spørger om mening, så spørger du simpelthen forkert spørgsmål. Du får ikke noget svar. Mening er et meget begrænset fænomen, som ikke giver nogen mening. Mening, det er lortet fungerer. Så det vil sige, altså det var bare fordi sidste gang, så talte vi meget, så lagde jeg mærke til, Knud, at du... Bare lad være med at spørge. Ja. Ja. Men hvad hedder det? Ja, det kan jo selvfølgelig også. Men jeg tænker bare, at det er som om, at du altså du har det bedst, når du taler vores eksistens sådan lidt ned, hvis du forstår, hvad jeg mener. Altså du kan bedst lide noget. Altså sidst sagde du for eksempel, at vi lever, og det eneste vi ved, det er, at vi skal dø, og det er fandme det, vi alle sammen søger hen imod, og det er det, vi... Ja, det er specielt forkert. Nej, det er det. Nå, man skal sige noget forkert.
Jo, lille Knud, men prøv nu at høre her. Nå, vi skal jo have en hyggelig aften, vi er jo på. Nej, vi aftalt at møde. Jo, det er skide hyggeligt, men prøv at høre. Det er ikke noget med, om det er forkert. Det bliver født, ikke? Og så prøver man jo at finde ud af, hvad fanden sker der, ikke? Og så finder man ud af, ups, det er også, ikke? Altså, når man er i puberteten og sådan noget. Ja, man bliver ved med, og så læser man Sartre og Heidegger og Kant og poesi og alle mulige lort. Man læser, læser, læser. Altså typisk pubertetsbarn. Ja. Du prøver jo for helvede. Det eneste, man føler, det er, at der mangler noget. Der er noget galt. Der er et eller andet galt. Der er noget... Altså, vi bliver jo født ind i en verden, der er fiks og færdig. Der er H&M, og der er det hele er der. Der er MTV, der er biler, det hele. Vi bliver født ind i den, og den er fuldstændig perfekt kulisse. Og så går man stadig rundt og tænker, ah, det er kaffe latte og skat, og det fungerer, men der er et eller andet galt. Der mangler noget. Der er et eller andet fucking galt. Og man tænker, og man tænker, og man bliver desperat og leder efter og svare, og det er fordi, man ikke kan stille spørgsmålet rigtigt, indtil man lige pludselig finder ud af, at det problem, du går med, at der mangler noget, der er noget galt, at du skal ikke finde svar på det, du skal koncentrere dig om spørgsmålet, at ja, der mangler noget, der er noget galt, der er et fravær, og det der er, det er, at man så finder ud af, når man læser rigtig meget, at der simpelthen er et underskud af information. Der er underskud af information. Fysikerne har det sådan, filosoferne har det sådan, vi ved det ikke. Hvilket er fantastisk. Det var det, man fandt ud af i puberteten. Allerede. Bum, man vågner op. Man spørger sine forældre. Sex, død, angst. Nej, men du der reklamer, ikke? Hvad hedder det? De væsentlige spørgsmål, ikke? Som, hvor man finder, der er et eller andet galt. Og så finder man ud af, fuck mand. Underskud af information. Fravær. Det var det, jeg mærkede i puberteten. Jeg kan ikke have absolut selvnærvær. Jeg forstår ikke. Sandheden er ikke gået op for mig. Skæde er ikke faldet fra øjnene. Det nye Jerusalem åbner sig ikke i himlen. Jeg kan aldrig nogensinde begribe mig selv. Jeg kan aldrig være totalt til stede. Fuck! Fraværet er større og mere omfattende og oprindeligt end vores nærvær. Vi lever i en suspensionstilstand, en svæve tilstand af underskud på bevidsthed. Er underskud på nærvær. Vi skygger, der er kastet af en sol bag vores ryg, og vi kommer til at leve sådan, og vi kommer til at dø sådan. Tiøren falder aldrig. Men når først man i stedet for at lede efter svaret og blive religiøs, eller du ved, så er det det, så er det det, så er det. For mig er religioner og alt sådan noget, det er sådan nogle plakater, man hænger op lige før afgrunden. Lige før natten. Lige før universet, der hænger du sådan nogle plakater op med doktriner i Gud, der interesserer sig for din seksualitet og dine madvaner, og det er jo absurd, ikke? Altså, hvad er din hårpragt, ikke? Altså, men det hænger man op der af angst, ikke? Og hvis du river dem ned, og så står der en mysterie, og det pludselig går op for dig, at vi ved kraftstegner i, hvem vi er, hvor vi er, hvad det er der til, hvad der sker. Tyren falder aldrig. Er du klar over, hvor crazy det er at blive født med den eneste bevidsthed om, at du ikke aner, hvad det er, der sker der andet, end selvfølgelig, at du ved én ting. Og det er, at lige om lidt, så bliver lyset pustet ud. Og tror, det kan ske når som helst. Det er det folk, man glemmer det jo, ikke? Men du kan blive diagnosticeret med en terminal sygdom i morgen. Du kan gå over for grønt, og der kører en eller anden spritbilist, der kører dernede. Vores liv er så skrøbeligt. Vi går på sådan en tynd is, at det er for sindssygt. Og man burde tro, at hvis du befinder dig i den bevidsthed, hvor du kun ved, at du kan være død, og du ved ikke, hvad der giver ud på, så burde vi jo gå rundt med en lanterne om dagen og skrige af angst. Og så, hjælp! Hjælp! Hvad har I gjort ved mig? Det var den ondeste ting at gøre og føde et bevidsthedsvæsen. Med den eneste bevidsthed om, at du ikke aner, hvad fanden der foregår, og du kommer aldrig til at finde ud af det. For aldrig selv at være, selvom du sidder lige her, kommer aldrig til at begribe dig. Og at du skal dø, og det som er så fedt ved at dø, det er, at det er uden gentagelse. Altså evighed er ubegribelig. Altså aldrig, altså like, nus, altså for, altså, pff, så er du væk. Vi er ligesom sådan en mælkebøttefrø i vinden og flyvende sommer.
Og det, som så er så fantastisk ved det, det er, at man så tænker om, at det er så død, det er jo, hvorfor skriver vi ikke skræk? Det er jo, fordi vi fortrænger. Ja? Så det, man gør, det er, at man laver et lille trick. Det er i samme øjeblik, du får, finder ud af, at du er i live. Juhu! Og fuck, jeg skal dø. Shit! Så laver du det her nummer. Jeg skal ikke dø i dag. Jeg skal dø i morgen. Så kigger du på statistikken. Ja, mand, jeg dør, når jeg er 75. Der er lang tid til. Og så udskyder du døden også til fremtiden. Det, som er så perfekt ved at udskyde døden til fremtiden, det er lige pludselig for, at de lever en retning. Ja? Det får et mål. Det får en mening. Det får en udvikling. Så lige pludselig tænker du tiden lineær, fremadskridende, som udvikling, som faktisk har en retning og et mål. Det giver mening. Ja? Det er jo praktisk. Ja? Og det er udskydelsen af døden i gravstenen, der venter derude. Det giver dit liv. Det gør det til en historie, en fortælling, noget, der har tid, der er udskudt. Det også, ja? Men det er klart, at vi så jager fremad den der vej, det kræver jo én ting, og det er, at du fortrænger døden. Dødsangsten sidder lige bagved, og du jager fremad i det ene projekt efter det andet. Bare et eller andet, noget som helst fremad. Det, som jeg så har lært, fordi jeg har fået dødsdom. Altså. Jeg har fået en meget voldsom dødsdom, fordi jeg bliver blind. Og den dag, hvor jeg blev diagnostiseret med medfødt grønt stær, som ikke var diagnostiseret, men jeg var blind på højre øje, jeg bliver blind lige om lidt på venstre øje. Når der sidder en læge, altså det var fantastisk, jeg gik hjem til øjenlægen, så det offentligt eller privat. Jeg havde lige lagt ud af den 500.000 i skat, fordi jeg skulle betale halvdelen af mit forskud på den her roman i skat, og så skulle jeg betale den anden halvdel i den restskat, jeg skyldte. Så jeg gik i noget. Hvilket er fedt, fordi så laver jeg ikke en natural. Ja. Men så var bedre end i B-skat, eller hvad penge. Men så siger det offentligt eller privat, så siger jeg offentligt, selvfølgelig, fordi jeg har lige lagt en 500.000. Så siger de, jamen så kan jeg komme om 2 måneder. Så siger jeg privat. Det koster så 2.500 kroner, jeg jo ikke havde til overs, kline. Og der sidder så en mand som en talende gravsten. Klinisk distanceret, depersonaliseret øjenlæge. Som siger til mig, tydeligt med dig, du har medfødt grønstager, som ikke er blevet diagnostiseret i tide, så alle dine synsnerver i højre øje er døde. Og så siger de, nå, bliver jeg blind? Ja. Hvornår? Det kan jeg desværre ikke sige. Jamen, kan man ikke operere det? Nej. Er der ingen behandling? Nej, det kan ikke behandles. Jamen, fantastisk. Det er det en af de vigtigste sætninger i Kort over Paradis, er når solen går ned, for øjnene står ved, så mørkt er der på fester. Jeg siger, det er profetisk, siger han så. Og så går jeg hjem, og så får jeg et fuldstændigt, jeg var i forvejen i rimelig dårlig forfatning, skal vi sige det der. Så til sidst, så bryder jeg fuldstændig sammen. Og det som så sker, det er, at jeg får et angstanfald, der vil noget, og går rundt og skriger af angst. Og der har du jo virkelig dødsbevidsthed, ikke? Jeg dør, hvem er jeg? Jeg blev pensionær for et halvt time. Altså, du bliver hvad som helst, du klamrer dig til mennesker, og til idéer, og til råb, og sådan noget. Og der fandt jeg ud af noget, der er ret fantastisk, nemlig det med dødsangst. Og det er, at man skal tænke det lidt sådan her, ikke? Det er, at mennesker er jo helt dyr, ikke? Og hvad hedder det? Det er meget sådan noget med et synsindtryk, ikke også? Vi har et synsindtryk. Hå, Morten, ikke? Så har du med det samme en følelsesmæssig fortolkning af synsindtryk. Lyst, angst, behag, hyggelige, fremmede, kendt, ikke? Bum. Og så får du muskelspændinger, fordi det giver handling. Skal jeg flygte? Skal jeg angribe? Skal jeg gemme mig? Skal jeg kysse? Det er sådan et flow, ikke? Bum. Det her følelsesmæssigt. Du har regnet med, at virkeligheden, dem i Jyllandsposten og forskellige steder, de tror, at virkeligheden ligger derude. Man skal bare reproducere det. Vi har et gennemsigtigt vindue til virkeligheden. Det har vi ikke. Den er sanseformidlet, og den er styret af vores forventninger, og vores følelser og vores oplevelser. Virkeligheden er en mental konstruktion i hjernen. Vi har et billede af virkeligheden. Vi går ikke i landskabet, vi går i vores bevidsthed om landskabet. Hvilket er ret interessant. Fordi hvis man er bange for noget, hvis man nu bliver bidt af en lille hundevalg, jeg skal nok komme tilbage til det. Hvis man bliver bidt af en lille hundevalg, det tvivler ikke et øjeblik for. Hvis man bliver bidt af en hundevalg som lille, så bliver man bange for hundevalg. Nej? Man bliver konditioneret. Så løber du på hovedbanen, og så er der en hundevalg, der løber efter dig. Så løber du din vej. Den jager jo noget, der løber. Så den er jo vild med dig. Den løber efter dig. Når den løber efter dig, bliver du bekræftet i dine følelsesmæssige idéer om hunden som forestilling. Det vil sige, at du får endnu mere angst for den, og løber vildere, så løber den mere efter dig. Så bekræfter du endnu mere dine angstforestillinger om det her hundevalg. Så hundevalget bliver jo langsomt til et frodende monster, som forfølger dig.
Du får panikangst, du får katastrofebevidsthed, du får skrækforestillinger om det, der forfølger dig, fordi det udløser angst, og når du udløser angst, får du endnu værre forestillinger, som udløser endnu mere angst. Hvis du vender dig om, hvis du bliver stående og vender dig om, og knæler og gør sådan her, så kommer hundevalpen og slikker dig i hånden. Det er bare en hundevalp. Sådan er det med døden. Fordi det, jeg fandt ud af, da den der gravsten taler til mig, ikke også? Som det der Thomas siger, the town awoke when the tomb stars. Hvad hedder det? Det er bare, at der står noget på en gravsten. Hvad står der på en gravsten? Det står der vist i fred. Nå, jeg er vildt fred, det er. Det er ikke en konstatering om de døde. Det er en opfordring til de levende. Hvil i fred. Lad være med at lade dig være. Lad være med at være bange. Fordi ingen kender dagen, og det kommer til at ske under alle omstændigheder. Så vend dig om, kig den i øjnene, og den lille fredelige hundevalg, som du kan gøre dig noget. For så finder du fred med dig selv. Og fred er en fantastisk ting. Det kender du jo altid. Faktisk burde du fortælle mig om det bagefter. Og det er, at i stedet for at have den der linære forestilling om tid, hvor jeg dør en lidt i, tiden udvikler sig, at det er morgen og i morgen og i morgen. Jeg har altid talt med gøden, den kukker, kukku, jeg kommer fra landet, kukku, kukku. Så tæller man, hvor mange gange den gør, kukku, og så ved du, hvor mange år du har i livet. Nej. For mig, der er det den samme tone, der bliver gentaget hele tiden. Kukku, det er et pendul, der går frem og tilbage, og ikke rykker sig ud af stedet. Og så finder du sted, så hører du til. Så lige pludselig, i stedet for at du projicerer, venter, udsætter, i morgen skal jeg forstå, i morgen skal jeg leve, i morgen får jeg det, jeg mangler, så drøm, og så finder sted, og hviler dig selv. Og det, der så sker, det er, at livet, i stedet for at udvikle sig fremad, så lige pludselig så breder det sig ligesom overringer i træ, eller ligesom ringe i vand. Så lige pludselig, så bliver det, det tidens fylde, der går op for dig. Det er, i stedet for det den ene sommer efter den anden, så er det den samme sommer i en, der vokser vertikalt. Den bliver sødere og sødere, dybere og dybere, varmere og varmere. Ligesom et æble, det bliver mere og mere modent. Og det er en evig lang forgængelig sommer, du lever i. Og du finder pludselig ud af, at tidens fylde glemmer. Prøv at hvile dig selv i tryg forvisning om en kæft. Og det er det bedste, jeg kan komme med af livsvidenskab. Altså, du var i hvert fald en smuk, altså fordi jeg tænkte, vi ville ende et helt andet sted. Men det er jo rigtig smukt, at man ligesom, altså, men umiddelbart, så altså, er du fundet derhen til selv, hvor du altså mener, eller kan du sige til mig, hvis vi, altså og selvfølgelig alle jer, at du hviler i dig selv nu? Nej. Nej, okay. Men man kan jo prøve. Ja. Altså, det er jo, der er jo ikke noget, der er givet, og der er jo noget, man kan stræbe efter, ikke? Jeg kan huske, mine børn, de går til fægtning. Det er jo gode tyske børn, så de fægter florax, så de kan slå ind i hjemme, ikke? Ja. Og så var jeg ude i Hellerup, der fægteklub der, og så, hvad hedder det, mens de så fægtede, det var ret sjovt, fordi fægtemesteren, han er polak, og han siger altid til dem, når de har varmet op efter en time, så siger han, now go kill each other. Hvad hedder det? Så satte jeg mig så ned i Hellerup Havn. Og jeg har jo sejlet, jeg kommer fra landet, ikke? Så jeg har altid sejlet. Hvad har, må jeg bare lige spørge, hvad har landet og sejlsporten af landet? Det er bare, jeg kommer ikke fra landet. Nykøbing ligger ude til Guldborgsund, okay, og på Østersøen, og man sejler, ikke? Det er det, man laver. Og der sejlede jeg, og der lå jeg altså som barn der på, hvad hedder det, på boldværket, der lugter af tjære, ikke? Og der ligger du der og har fået et rystbæt i hovedet af fiskerne, og du snører igennem øjnene, og så ligger du og fisker krabber, ikke? Det kan du få en hel sommer til at gå med, ikke? Og når spanden er fuld af dagen forbi, og så tømmer du krabberne, og så har du en dag til nydesyn. Og det er jo den samme sommer, der fortsat. Det er den samme sommer, ikke? Og det havde jeg glemt. Og så satte jeg mig så ned der ved Hellerup Havn, fordi de stod og fægtede. Og så pludselig, så kunne jeg jo mærke det. Men klok, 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 klok. Lyden, duften. Den der specielle lyd i en havn, der er sådan et ekko.
børnene med deres optimistjoller, der grinede, og banderne, der sov ned i masten, og jeg kunne mærke solen med min hud, og lige pludselig kunne jeg mærke, at jeg sad i Nykøbing og var 5 år. Der var ikke gået nogen tid. Det var stadigvæk den samme krop, den samme sansning, den samme tilstedeværelse. Og jeg sad der, og alle sommerne gik ligesom igennem mig, som en stor, dejlig sommer. Og så kom der en gammel mand forbi med en pige, og sagde, goddag. Og han hedder Klum. Og den gamle mand var mig. Og det var ret fint. Hvad talte I om? Vi sagde ikke, hvad skal du snakke om? Det var ringende at snakke om, ikke? Til gengæld så satte vi os så bagefter, fordi de havde været så dygtige, og slået en masse drenge ihjel, så fik de burger. Og det tog en time, før burgerne var færdige. Det gik ret lang tid. Det fede ved, at det tager lang tid, at maden kommer. Samme princip. Det er i stedet for, at du får tingene med det samme og kommer videre. Ja, så skal du vente. Så det vil sige, hvad skal du lave? Ja, så bliver du nødt til at snakke med dine børn. Ikke? Hvilket er ret irriterende, fordi det er jo helst noget, man undgår. Ikke? Og hvad hedder det? Og så sagde min yngste datter, Odessa. Jeg ved ikke, vi snakkede om venner og sådan noget. Og så sagde hun, far i øvrigt. Passer det der med, at du ikke havde nogen venner, da du var lille, fordi du er tyskersvin? Og så sagde jeg, nej, det vil ikke gøre en kide. Altså, nej, selvfølgelig gør det ikke det. Det passer overhovedet ikke. Så siger jeg, så lyver du jo. Ja, åh gud, den har jeg hørt før. Hvad hedder det? Nej, men prøv en gang. Man har venner, man kender også det der med, at man kan godt føle sig alene. Og sådan er det ikke. Og man skal også vælge, hvad for en historie man vil fortælle. Man kan ikke fortælle den alle på én gang, fordi så tykke bøger findes der ikke. Så man er nødt til at finde ud af, hvad for en historie man vil fortælle, og synes, der er mest givende for andre og for sig selv og sådan noget. Og det accepterer. Og så sagde min ældste datter, Diana, hun sagde, det er lidt ligesom med din nye roman, Kort over Paradis, med din bedste hemmelige amerikanske ven, ham der, hvor du ikke må sige hans navn. Så sagde, ja, det er lidt det samme, men hvad fanden skal jeg gøre? Altså, fordi jeg har kendt ham i 40 år, og jeg presser ham for historie. Han er søn af en amerikansk CIA-spion, hans mor er amerikaner og også CIA-spion, han er vokset op på fronten af den kolde krig, i Genève, Washington, Berlin, Paris, Istanbul, Teheran. Og jeg har ligesom gerne ville fortælle hans historie, og jeg har forhandlet med ham hele mit liv om, hvad jeg kunne få at vide, hvad jeg kunne få at vide. Og det var ikke meget, han fortalte. Han sagde altid, Knud, hvad hedder det, min historie er valen, som er sunket til bunden af oceanet. Og jeg er Jonas. Den har slugt mig. Sådan er det at vokse op med tavshedspligt. Og jeg havde forfattet mig frem til, at der var til at fortælle noget. Nu fortæller jeg, at jeg ikke nævner hans navn. Problemet er, at navnet... Altså, jeg skriver sådan en mærkelig form for litteratur, som er, det er ikke magisk realisme, det er det også, men det er allegorisk realisme. Det vil sige, at det er hyperrealistisk, samtidig med at det tilfører ting og gør det sådan, at det ligesom bliver til skønlitteratur og bliver til allegorier, der betyder mere andet end sig selv. Og jeg er så kabbalistisk, hvad det her angår, og så detaljorienteret i sansninger og i præcision, at navnen, det er jo nøglen til historien. Ligesom da jeg sagde Kit og Kira til dig. Ja. Kan du huske, at du blev forskrækket? Jamen det kan vi lige fortælle. Altså Knud og jeg kender hinanden, har kendt hinanden perifært. Kan man sige det? Meget perifært. Meget perifært, ja. Jeg har aldrig fornemmet ham som tilhørende inderkredsen, altså det hele København, det er jo i mange, mange år. Ja. Og hvad hedder det? Det gør det heller ikke, hvor jeg er kommet for at slå jer ihjel. Jeg ved det godt. Og så sidder vi nede, vi har jo som sagt mødtes en gang før, og der siger Knud, jeg har tænkt over, at vi skulle snakke om, vi sad lige og talte lidt, og så sagde han, jeg vil gerne snakke om dig. Og så nævner han mine to søstres navne, som jeg ved, han ikke kender, og Ja, altså, så bliver han meget nærgående på sådan en måde, som også er lidt uhyggeligt, når man kender, hvor intens Knud Romer nogle gange kan være. Så det var bare, han nævnte bare min søsters navn, som jeg ved, du ikke kender. Og, som så historierne, ja. Og I kender den selv. Fordi vi er alle sammen livshistorier. Jeg skal nok komme tilbage til et punkt. Men vi lever vores liv i de historier, vi fortæller om. Hvem er du? Hvor kommer du fra? Hvor er du hen? Hvad har du drømt om? Hvad er din nederlag? Hvad er dine sejre? Hvad er modstanden? Hvad håber du om? Hvad er du bange for? Vi lever vores liv som romaner, som udviklingsromaner, som dansesromaner, der går fremad, som har et mål, som er tragedier, ikke? Det kan være rene, hvad hedder det, desillusionstragedier, det kan være alt muligt. Men vi lever i de historier, vi fortæller om vores liv. Man kan opleve meget i livet, men at miste mening på historien, så er det færdigt. Så bliver alting til
vilkårligt. Det er og det giver ikke noget mønster, det giver ikke nogen historie. Det er fuldstændig fakt. Så længe vi har en historie, vi kan fortælle om os selv, så fungerer det. Så vi lever vores liv i rum som romaner, som omvandrer romaner og historier. Det fantastiske ved dem, og jeg ved, I har oplevet det alle sammen, det er, at det er navnet. Du siger Sonja. What? Sonja! Så pludselig krydses vores veje i de mest usandsynlige tilfælde. Og det er klart, at vi har i løbet af livet mødt så mange mennesker, at tilfældet bliver mere og mere muligt. Men altså gør det muligt ved at snakke med hende. Og så er til, så sker der noget, hvor det der livstæppe, vi er i gang med at væve, og endelig tråde af skæbner, der mødes, så krydser de her veje, og det er altid navnet, der udløser. Så navnet for mig, jeg er jo så jødisk, at jeg er kabbalist. Altså hvis jeg staver min kones navn forkert, får hun harskov. Jeg er fuldstændig bogstavelig. Altså jeg er så bogstavelig, ja. Det er meget besværligt at skrive bogstavelig, ikke? Altså det er virkelig. Altså, Hvorfor er det besværligt? Ja, det er også lidt meget. Så mit største problem er jo, at jeg ikke må nævne hans navn. Jeg forhandler, at jeg må nævne søstrene, morens, faren, så ikke efternavnet. Slet ikke hans, fordi det er et navn, som de vil kunne genkende. Jeg outer jo så mange CIA-spioner fra den amerikanske statsforvaltning med denne roman, og det er for vildt. Og jeg må ikke nævne hans navn. Det bliver ligesom en pagt. Jeg må forråde, enten må jeg forråde historien, når jeg fortæller den, eller jeg forråder ham, og jeg er forrædet. Hvad gør du, ikke? Jeg, idiot, sidder så i en eller anden radioudsendelse efter 4-5 år, hvor jeg har skrevet på denne roman, og kommer til at nævne hans navn. Og hans indebrændte, forbitrede, sure, tynde, dødssyge mandbitter af en kones sidste veninde i København hører det og ringer til hende og siger, du klar over at knyde og gamle udlevere din mands familiehistorie. Og så får jeg ellers et brev, ikke? Knud, what the fuck are you doing, ikke? Jeg vil ikke åbne døren og kigge ind i en pistol i munden. Du ved ikke, hvem der læser det her, hvordan de læser det. Du ødelægger mit liv. Fuck dig. Okay. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal. Det her, det er så dagen før sidste på en tur, jeg sidder i Hellerup Havn og giver burger til mine børn, og er nødt til at snakke med dem, og vi snakker om det her, den som blinker, og den siger det her med, det er jo det samme med din bedste ven, der som du må ikke nævne hans navn. Jeg har siddet i 12 år, skrevet 530 sider, hvor jeg kalder ham han. For jeg kan ikke kalde ham noget forkert, så lyver jeg, så er det hele døgn forkert. Jeg kan ikke kalde ham hans rigtige navn, så beråder han, så hvad fanden skal jeg gøre? Så jeg prøvede grammatisk og kontekstuelt at sørge for, at man altid ved, hvem han er. Men han, altså, hvad fanden skal jeg gøre? Og så siger hun der, det er dagen før sidste på en tur. Så siger hun, jamen, jo, han hedder jo. Og så siger jeg, ja, det hedder han, hvad skal jeg gøre? Jamen, hvorfor kalder han mig ikke bare for Jem? Jem, spionsøn. Jem, Kafka. Jem, han er hvem som helst. Ingen. Altså, han er jo ingen, han, det er fordi, han vokser op i diplomat, han kan aldrig finde sted, han ved ikke, hvad hans far er, han ved ikke, hvad der foregår, hele hans liv opløser sig til intet, han hører ikke sted noget sted, det er intet sted, det er hjemløshed som tilstand, ikke? Og så siger vi, 12-årig børn, dagen før sidste punkt, 20 timer, kender han ikke bare for M? Jeg har kigget mig selv 360 grader rundt, jeg kan se alt, undtagen lige, hvad der er for næsen af mig. Ja, du har reddet min fucking roman. Du har reddet min roman. Og så løber jeg hjem og skriver MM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 
Og da jeg satte det sidste punkt som det er, så kom jeg så på sindssygehospitalet. Det er sådan. Altså, hvorfor gjorde du det? Ja, fordi jeg har kæmpet i 12 år med at skrive den her rum. Det tog mig 9 år at regne den ud. Og det er en lang historie, Morten. Ikke? Prøv at, det tog mig et helt liv at skrive min første roman. Det også. Jeg har brugt et helt liv, som er mislykket. Altså, da jeg var lille, da jeg voksede op i tysk kultur. På Falster. Altså, skide godt tyske svin, ikke? Og min mor var flygtet, hun er flygtning. Det er derfor, jeg har det så lidt med flygtninger. Fordi jeg ved, hvordan det er med flygtninger. Jeg ved, hvordan det er, at du aldrig kan gøre det gældende på dine egne betingelser. Det er altid været kollektiv skyld. Det er altid, hvad andre mener om det. Det er en identitet og en kultur, som bliver påduttet af andre, som ikke er dine egne. Men du kan ikke gøre det gældende, for de aner ikke, hvad du snakker om. Og de har, at du er terrorist. For tyskernes vedkommende er de masser af morderiske nazibøger. Og der voksede jeg jo ligesom sådan op med den her. Min mor kommer fra den tyske landet, og de havde mistet alt, vokser jeg op med den her kvinde, som med den tyske kultur. Jeg er dansker på en gang, og jeg er tysker
Altså det er igen det her med, at virkeligheden er derude, det er en mental konstruktion. Og noget af det er sansindtryk, og det andet er social programmering, kulturel programmering. Det er derfor, perserne ligger op af, når de siger, nej, det er jo ikke, fordi de er spasser. Det er bare, fordi det er fuldstændig arbitrært, hvordan du fortolker ting. Det er kulturelt programmeret. Så du får landskabet to gange. Så jeg voksede op med flade marker og stynede piletræer og højt til himlen og verden og Østersøen, der bryder i vinden og lugt af sand. Og om natten så vokser de her kæmpe tyske skove ud over øen. Altså, de er jo, folk tror, at Tyskland er en motorvej. En tredjedel af Tyskland er dækket af skov. Hvis du far vild Schwarzwald, bliver du spist af brødrene Grimm. Og der var bjerge og borge og ridder og posthorn og når det sneer, så kan det snee på dansk. Det er sådan nogle små sneflug, der smelter. På tysk er det Schneeflug. Det er sådan nogle store hvide, der glander på det. Og det er Frau Holle, der står og ryster dynerne i hjemme. Det er derfor, det sneer og sådan noget. Der voksede jeg op på dansk og tysk, og fandt sig ud af, da jeg kom i skole, at det var så ikke så fedt. Jeg kom med læderbukser, korte læderbukser, lederhosen og grønne knæstrømper og kareret trøje med sådan en kæmpe sultyg, det hedder det, som er fyldt med slæb. Og så var jeg tysk og svigende, ikke? Og min mor var Hitlerkælling, og det som for mig var deres land, der dichter und denker. Diklernes og tænkernes land. Det viste sig jo at være land, der richter und henker. Og bødlernes og dommernes land. Det som for mig var det smukkeste sprog på den her klode, mit modersmål. Kærlighedens sprog, ømhedens sprog, var kommandosprog. Halt, stenbleiben, ikke? Altså, og alle i skolebiblioteket, alle de undervarer tysker, og stjernerne vil lyse, ikke? James Bond. Du må ikke åbne fjernsynet, der var en sort-hvid film med en bulldozer, der skovlede lige. Og det var min personlige og min mors skyld, alt sammen, ikke? Og det var alt sammen forfærdeligt. Og jeg var vokset op, altså bare med tysk, for eksempel, ikke? Altså den måde, hvad jeg skulle stå model til at høre på, om mit modersmål, er jo absurd, at de der idiotiske danskere, der ikke kan tilegne sig nogle sprog andet end I love chicken and I hate cheese. Altså, prøv at høre gang, altså for eksempel, når man vokser op som tysk dreng, så vi fejrer tysk jul og tysk dansk jul, som jeg får gaver første, anden, tredje. Tyskland får mig fra 6. til Sankt Nikolaus tak, så kommer Sankt Nikolaus, han kommer ud af skabet med en sæk over skulderen, hvis du har været god til for at lægge noget i skolen, hvis du er ondt, så kommer Knecht Ruprecht ud af sækken og pisker dig. Hvad hedder det? Og når du skal så have, i tysk hedder det Bescherung, når man skal have sin gave. I Danmark der får du den før middagen, i Tyskland skal du have den. Og så skal du præstere. Så der skulle man være i så der er en lille smule på snakken. Nej, jeg driller bare lidt. Det kunne jeg bare køde, ikke? Altså, det må regne med, du ved det også godt. Du spiller jo ikke så godt på bas, men det er de spiller, ikke? Ja, det er rigtigt, det er rigtigt, det er rigtigt. Og jeg er en stor, jeg elsker Tyskland. Men jeg blev bare ked af... Nej, jeg ville komme ind til sproget, ikke? Fordi så skulle man jo så recitere det. Så jeg prøvede til randen med digte. Jeg ved ikke, hvor mange danskere, der går rundt, når det bliver fuldet, så diskuterer de erkendelsesteori. Og når det bliver endnu fuldet, så reciterer de det. Det gør vi. Altså, det var sådan noget, nå Knutchen, skal du have dine gaver? Ja, lad mig høre noget. Og så prøver jeg at høre, hvordan tysk lyder. F.eks. Schlafen, der rinder du. Einmal, wenn ich dich verliere, wirst du schlafen können ohne, dass ich wie eine Lindenkrone mich befüßle über dir. Ohne dass ich hier wache und Worte beinahe wie Augenlider auf deine Brüste, auf deine Glieder, niederlege auf deinen Mund. Ohne dass ich dich verschließ und dich allein mit deinem lasse, wie einen Garten mit einer Masse von Melissen und Sternen. Og det er jo så, det er, når du hører sådan noget, så danner du dig et hjem. Det der vil du gerne være. Mm-hmm. Så jeg fandt ud af, da jeg var 13, også fordi jeg var nede i Frankfurt hos min mormor, hvor der var de her kæmpe bogskaber, for deres bogs, hvor jeg gik ind, og der ventede den tyske romantik på mig. Ikke? Der var jo ikke smartphones og fjernsyn. Altså bøger var ligesom det nærmeste, der kunne komme for at slippe at kede sig. Det var, at jeg ville ikke være forfatter, jeg ville ikke være digter, jeg ville være poet. Jeg ville være tysk poet. Og så ville jeg udkomme på Insel Forlag, der lå lige rundt om hjørnet for Kjellem og Vigge Lille Charles. Og det der var Rilke, som har vi hørt nu, og Uffe Hoffmannsthal, og var det Benjamin, og alle der skal skytte gudernes svorene. Og jeg svor ved alt, hvad der var højt og heldigt, og min mors grav og brændende krem, at det var min eneste mål, den eneste kilde til betydning. Det eller intet. Og hvad jeg ikke vidste, det var, at jeg havde brugt det nogle lidt om, fordi der er ikke nogen levende danskere, der er udkommet. De har udgivet Jacobsen her med barnet hos andet. Så jeg har lige udlagt mit liv. Og det gjorde jeg så.
ødelagde hele mit liv, hvor jeg skrev mit viskelæder med henblik på én eneste ting, og det var at skrive lyrisk prosa, der var god nok til at komme på Instagram. Og sådan kan man ødelægge sit liv over. Jo, men altså, men man knudede ikke det som mindre, så der mødte alle de her mennesker op for at altså, møde dig. Til sidst, hvad siger du? Det lykkedes jo til sidst, men det lykkedes jo. Nå jo, men fordi jeg min mor døde så i 2010, og der var jeg blevet været 44 år. Der var intet, der var løs. Hele mit liv var smadret. Hvor er det blevet til? Alt var ude. Og da min mor døde, der døde alt med hende. Der døde min barndom, min drøm, min tyske sprog, alt. Døde den tyske romantik. Alt døde med min mor. Og, det var jeg tog mig fine fra hans dødsleje og gemte den. Og så satte jeg mig ned, og så i fortøvelse, fordi det var forbi. Altså det var interessant det der med, når det slutter, når den type dame søger, når det er mørkt. Ikke? Når du kan se den eneste stjerne, der er tilbage på himlen, er, altså den flakker, der er ved at gå ud. Og det er jo det finatiske, ikke? Det er modulat. Det er en meget interessant ting, ikke? Altså du er dig. Og så satte jeg mig ned i 1001 nat og lukkede øjnene og skrev, at Vincent havde angst for den døde. Og jeg fortalte min mors historie, ganske lille bog, 170 sider, som er en sølvkugle, jeg har slebet i mit hjerte hele mit liv. Jeg har øvet mig hele mit liv på at kunne skrive en lyrisk prosa, der svarer til en selvfølgelig. Det er en metaforik, det er rytmer, det er referencer, den er skrevet ind i en selvfølgelig univers. Og så satte jeg den i pistolen, jeg lukkede øjnene og sigtede på en selvfølgelig. Og så skete der alt det her i Danmark, det er sådan, det er. Ikke? Folk blev sure, at jeg aldrig havde tyskere nogensinde, og jeg var døgner, og pisse mig i øret, ikke? Og det er så, hvad det er, men jeg ventede kun på Instagram. Og hvad jeg ikke vidste var, at den gik igennem første lektør, anden lektør, tredje lektør, fjerde eksterne lektør, bum. Og en dag ringer, hvad hedder det, telefonen, og det er Instagram, hvad jeg kan se hele min løsning. Alt. Jeg har ødelagt fucking liv på min drøm. Og så siger de, gratulerer mig, Rune. Det er den første lignende dansker, der er der. Det betyder ikke en skid for nogen. I aner slet ikke, hvad Insefalak er. I ved heller ikke. Altså, den handler, hele historien handler om min mor. Hun var forlovet med Horst Reiner. Hvem er Horst Reiner? Hvem er Horst Reiner? Kom med nogle bud. Det var jeg. Jamen, sådan er det. Jo. At komme fra Iran, eller Irak, eller Pakistan, eller Indien, eller et eller andet fra Somalien, og komme til Danmark og have en hel historie, en hel kultur, en hel sprog, og ikke støde på nogen som helst form for forståelse, og slet ikke bare en forståelse af, at man ikke forstår det. Nej, Horst Heilmann, han var med i Rote Kapelle, som var den antifascistiske modstand i Berlin. Det var teaterfolk og universitetsstuderende, det var ikke militærfolk, så de var jo idioter, de blev jo knaldet af Gestapo i 42 med det samme. Min mor kommer hjem fra en ferie i Paris, de er alle sammen væk, 120 mennesker, de er alle sammen blevet knaldet. Og min mor bliver, hendes far var meget indflydelsesrig, og sidst, når hun var rig, så gåsarbejde. Så står med en kuffert med et brev, siger flygt til sin, og hun gemmer sig på et kloster under 2. verdenskrig i Østrig, hvor overlever. Hun kommer til Danmark i 1950. Da det er det, at Horst Heilmann i Tyskland er der gader op. Han er hovedpersonen i Aesthetik des Widerstands af Peter Weiss, den tyske Ulysses. Der er intet af det her, der giver nogen som helst mening i Danmark. Der er ingen resonans på. Så jeg ville aldrig kunne skrive den her bog. Det sjove er, at mit sprog er dansk, men historien er tysk. Den giver ingen mening i Danmark, den giver masser af mening i Tyskland. Problemet er, at så bliver mit sprog oversat til tysk, og så er det ødelagt, så jeg kan aldrig komme hjem. Den fungerer sprogligt for dansk, så smukt som jeg overhovedet kan skrive. Min historie er meningsløs. Nede i Tyskland giver historien mening, men sproget er bare blevet til Rotterdam Rotter. Skide godt. Den udkommer så på Instagram. Så kommer jeg sådan noget. Min mor er død, min far er blevet dement, han forstår dig aldrig, siger det lykkedes far. Hvad hedder du, siger du? Hedder Knud? Hvem er du? Ja. Kommer jeg derned, og så kommer man hen til Villa Undsat, som er den tidligere forelægger som Villa, og det hænger rigtig på det håndskrevet på mig. Der står professorerne og kritikerne og siger gratulerer og sådan noget. Og så går jeg ud i haven, ud af min pige, og kigger op til himlen, og kigger på min mor og siger, Mutti, det er sådan. Jeg sagde det, man. Det lykkedes, man. Så kommer der en tyk mand hen, skaldet, 65, høj, en lille tynd, forbitret dame,
Og siger, na herr Romer, wie fühlt es sich an, ein Quisling zu sein? Quisling, men du er landsforræder. Jeg er ikke nordmand. Du er Danmark, siger jeg. Hvad hedder det? Nej, du ved bare, hvad jeg mener. Må jeg ikke fortælle min mors historie? Nej. Jøderne døde af min mor. Det kan din mor også. Tyskersind! Nu smider jeg altså både min polske ord og skriver. Og der fandt jeg jo ud af en vigtig lektie, ligesom det med gravstenen og mange andre lektier, man lærer lidt for sent i livet. Og det er, at der altid er slag i paradis. Og der er altid nogen, der pisser på din champagne. Så det er pludselig at vente til smagen over. Så går jeg selv ind og siger undskyld, jeg har spildt noget rødvin, og så sker der det, jeg har ventet på hele mit liv. Og det er, at herr Sim, den øverste direktør for Inselfinar, kommer ned og siger, herr Romer, es ist soweit. Så går du ned i kælderen. Nede i Ville Undsens kæve er der en kæmpe mæssig bakboks med stort ud. Og så åbner de bakboksen, og derinde står hver eneste bog Insel Forlag for udgivet det første eksemplar for trykket signeret. Og så kommer de med en roman, det første eksemplar for trykket med en fyldepen, og så får de lov til at signere den, og får lov til at sætte den op på hylden, og så løber bakboksen i, og det er en del af den tyske litteraturhistorie. Jeg troede, fordi jeg var nemlig ikke med i nogen som helst fucking innerkreds. Jeg har altid inviteret mig selv, men jeg er gatecrasher fra provinsen. Ja? Og det der, det var mit største gatecrash nogensinde. Det jeg bare fandt ud af, det var, det sidste, de siger til mig, det er Ybringens Romer, bare fordi deres første roman er udkommet, og betyder det automatisk, at deres næste gør det. Så var jeg spadet ind i bankboksen. Du kan komme ud. Og der er jeg siddet 12 år morgen. Hvordan kan du komme ud af den bankboks? Altså Knud, det findes der jo mange svar på. Altså kan man sige på, hvordan man kan komme ud af den bankboks. Man kan jo sige, at, at du har jo egentlig gjort det ved at skrive en ny bog. Er du ikke kommet ud af boksen af den grund? Jo, men det kostede bare for meget. Altså jeg sad 4-5 år og skrev på ham. Min amerikanske vens historie, ikke? Ja. Og da jeg forråder ham, så vil han ikke fortælle mere. Han klapper ind. Og det er lige da jeg skal ind i en skønhedsklinik i Teheran, hvor han siger, at hans russiske CIA-mor arbejdede en gang om ugen. Den lunge kilometers penge fra diktatorshagens palads var fyldt med hofdame og diplomatfruer. Jeg siger til ham, prøv en gang, jeg gider ikke høre mere på dit brød. Selvfølgelig tager hun ikke tilfældigvis det sted hen, hun er ude efter en forandring. Jeg slaver, det er CIA for hende. Den er sikkert aflyttet. Altså, det er stikker over det hele. Nej, nej, hun synes bare, det var sjovt at komme ud med folk. Men han vil ikke fortælle mere, og så har jeg et problem. Og det er, at jeg kan ikke komme ind i skønhedsklinikken. Hvad vil du gøre så? Altså, du kan ikke komme ind i skønhedsklinikken? Jeg ved ikke, hvordan det ser ud. Og du står i Teheran? Jeg står ikke i Teheran. Jeg sidder hjemme i en cykelkælder og fryser. Men jeg skriver en historie. Du sidder hjemme i en cykelkælder. Ja, det ved jeg sgu ikke. Altså, du stiller jo sådan nogle spørgsmål, som jeg aldrig har fået i mit liv. Hvordan vil jeg komme ud af en bankboks, og hvordan vil jeg... Jamen, det er jo meget nemt at stille alternativerne op. Du vil skrive et eller andet, ikke? Du skal bare ind i en skønhedsklinik. Det er ikke så svært. Så gik vi ind i en skønhedsklinik. Ikke? Og det er det. Problemet er jo, at der er jo ikke skid i det, Morten. Der er jo intet i det. Men, så gik vi ind i, hvordan ser den ud? Altså, skriver vi et eller andet? Et eller andet? Der er fandme meget et eller andet, ikke? Så jeg bliver nødt til at finde skønhedsklinikken. Så jeg får fat i telefonbøger, jeg kan ikke læse persisk, der var ikke nogen, der havde telefon. Så finder jeg ud af, at alle gadenavne er jo ændret efter revolutionen, så jeg skal have et gammelt kort over til Teheran. Og så langsomt, som jeg i løbet af tiden finder de her frisører og skønhedsklinikker, plotter jeg dem ind, men der er ikke nogen af dem, der ligger deroppe i Sjæns Palads. Og det går faktisk 2 år, hvor jeg leder efter skønhedsklinikken. Til sidst så finder jeg en FTP-base i den sidste hjørne af internettet med digitalt støv og spindelvæv med en liste af over skønhedsklinikker og frisører i Teheran med 69 og 74. Jeg kan plotte dem alle sammen ind. Og der er en af dem. Der er kun en af dem, der ligger der. Bingo! Boing! Der er den. Og den hedder Læren of Copenhagen. Den danske. Og jeg får stadigvæk kudløs. Og det er sådan noget, du ved, fordi det er jo vejen af hvilken, det er jo, hvad man gør ud af tingene, som gør, at det betyder noget. Ikke? Fordi den der skønhedspolitik betyder jo ingen skid, men det gør den jo nu. Altså, jeg får kuldegøsninger. Lægerne har forkumt mig, det er dansk. Så jeg var meget glad for damen for søger, ikke? Altså, jeg har virkelig mange gamle veninder, pæne veninder, ikke? Hvad
hedder det, mange af damerne søger, ikke? Fortæller vi gode historier, rimelig hårde dame, ikke? Og hvad hedder det, og jeg ved så også, at vi har verdens ældste damefrisør derovre, Marcel Kluh. Så jeg spørger dem, om de kender Leon af Copenhagen, for jeg ved, hvis hun har klippet Chabanou Faradiba, verdens smukkeste, mest mægtige kvinde, tidspunkt, så er det stadig ved Superbowl. Det er virkelig sådan noget, og jeg ved ikke, du ved det jo, altså frisører i København, det er sådan en hierarki. Hvem har klippet Aqualine? Jeg kender nogen. Jeg ved godt, at det er en vild verden at stikke ud. Det øjeblik, hvor jeg har oplevet det en gang, da jeg skulle til premiere i Cannes på Idioterne, var der en homoseksuel frisør, der pyntede sig med. Jeg har klippet Knud Romer. Ja. Og jeg fik sådan noget blikbrønt på hovedet, som var helt sikkert. Det er sådan en hierarki. Jeg ved, at de sure stadigvæk er indbrændt over det, men de vidste ikke, hvem hun var. Og det, der går jo lang tid med sådan noget. Ikke? Og min kvinde, hun keder sig. Altså, hun synes ikke, det er spændende. Jeg er jo fredag sammen, men jeg synes, det er spændende. Ikke? Så hun tager over til Henrik, min svigerfar, i Ribe, og keder sig selvfølgelig. Derovre, de siger jo ingenting. Bob, og sådan noget. Ikke? Så, hvad hedder det? Så hun begynder at fortælle om Leon af Copenhagen. Så sker det, at Henrik har lige giftet sig med Kirsten. Kirsten er lige blevet skilt fra Esben. Esben var sognepræst nede i Ribe, og han var manodepressiv. Og når han var manisk, blev han kleptoman. Så hun vågnede meget op til sine husdyr og ting og sager i haven, og begyndte at trække af, og så hun så også deres søn. Så hun blev skilt fra ham, den der irriterende sognepræst Esben, og giftede sig så med Henrik Bob Henrik i stedet for. Og så sidder så André og keder sig der og begynder at sige, åh, Knud, ikke, og jeg kan ikke holde ham ud mere, jeg har ikke aldrig kunne holde ham ud, jeg kunne aldrig kunne ikke holde ham ud, før vi blev gift, og slet ikke, altså, åh, hun er fadet, og jeg er en fucking god med ham, ja. Og så siger Kirsten, sådan tynd, korthåret, Bob, jysk dame, siger, hende kender jeg. Altså, Leon af Copenhagen. Hun er gift med Arne, den forfærdelige eksmand, Eskens bedste ven. Han er taxachauffør 10 km syd fra Skagen i Ulbæk, og det var ham, der vidte. Jeg har en telefon, vil du have det? Og så ringer så Andrea til mig og siger, hej Knud, hej Andrea, der keder jeg dig over. Ja, men nu skal du høre. Du skal hente børnene og bringe børnene og købe ind og lave mad og gøre rent og ordne køkkenet og vasketøjet, og du skal bære mig på dine arme, og det gør jeg jo i forvejen, nu skal jeg så mene det, og så siger hun, jeg har Leon af Copenhagens telefonnummer. Jeg siger, nej, det har du ikke. Jo, det har jeg. Nej, det har du ikke. Jo, jeg har. Nej, det har jeg. Jo, jeg har. Nej, det har jeg. Fordi det har hun jo ikke. Morten, hvad er sandsynligt? Altså i min verden, så var det jo noget, der sker næsten hver dag, men prøv at fortælle videre med historien. Ja, det synes jeg, det er bare en... Ja, det synes jeg, jeg synes verden er sådan, men jeg tror jo heller ikke... Jamen det er faktisk grunden til, at jeg fortæller historien, og grunden til, at jeg sagde, det er med navnene, og med livshistorien, og med trådene, der bliver spundet i tæppe af skæbneskud ind. Det er navnene, og det er trådene, der krydser hinanden. Uden Leon af Copenhagen. What? Ja, så jeg får telefonnummeret. Det er jo spaltet. Det er jo ikke en nål i en høstak. Det er spaltet af to i det indiske ocean. Så ringer jeg til Leon og siger, hej Leon. Ja, hej. Ja, det er Knud. Dagknud. Hvad, er du Leon af Copenhagen? Ja. Så er der med min næste ring. Hvad lavede du i Teheran i 72? Har du tid til det? Det kan du tro. Og så går der 5 timer, og jeg ligger og rører med rødt pulserende ører og hører den historie, der er vildere end noget, som jeg har læst, hørt eller fået på. Og hvad hedder det? Hvad? Jacqueline Kennedy. Det var Jacqueline Kennedy, synes jeg. Ja. Ja. Jeg har arbejdet sammen. Ja. Er det rigtigt? Er du også derinde på søren? Nej, så skal vi være veninder, jo. Du skal fortælle mig alt, hvad de fortæller dig. Så knud. Du kan også se den der teori om et spaltet atom, der bliver mindre, altså det er en forholdsvis stor knappenål i en lille lystrækning. Altså grunden til, at jeg fortæller det her, ja. Det er faktisk, at en ting er at sidde og høre på os to helt vand ude af øret. Noget andet er noget, jeg har erfaret, og det er, at hvis man lægger den der sarkastiske, ironiske, distancerede, danske hulebord mentalitet fra sig. Mm. Og man behøver ikke, altså danskerne drikker jo, fordi at det er en skygge, der er længere end dem selv, de skal springe over, hvis de overhovedet skal bruge sig for nogen som helst andre. Altså,
Men at det er ret vildt, hvis man møder sin omgivelser med en rimelig åben, hudløs, ærlig, i øjenhøjde, I'm okay, you're okay, det kender du jo altid, det er jo din filosofi nærmest, ikke? Så er det ret vildt, hvad det er, der går derude. Det er sindssygt. Vi er alle sammen tre håndtryk væk fra Napoleon. Det er fuldstændig vanvittigt, og jeg er min største fornøjelse, det er, jeg sidder jo ikke normalt og snakker med det. Der sidder en mand, der mangler to fingre i S-toget, og jeg kan se, at han er mørk, han er sikkert i raner og flytter i her. Og så skal man ikke se bøde til ham, så bliver han forskrækket, eller man bliver tortureret, men du kan godt snakke med ham, og så siger han til dig, på et tidspunkt fortæller han måske, at kameler skriger som spædbørn, når det bliver slagtet og på den smager bedst. Og så kan du skrive det ned. Det må jo komme et sted fra dem. Men det kommer jo fra at lytte. Altså, men for at der er noget at lytte til, skal du jo først give noget. Og ligesom svidsen på disken, jeg har da helvede til, at nu skal jeg dø og ældre. Hjælp mig. Altså jeg har jo fundet ud af det der med, når nøden er største, hjælpen nærmest. Det finder man først ud af, når nøden er strækket stor. Og så finder man, ved du hvorfor det hedder, når nøden er størst, er hjælpen nærmest? Nej, det gør det faktisk. Det er fordi, at når nøden er stor nok, så beder man om hjælp. Og det er først på det springende punkt, når nøden er så stor, at du ikke kan klare det mere selv. Du er tvunget til at bede om hjælp. Så beder du om hjælp. Men det, som er så fantastisk, det er så formuligt. Fordi du finder lige pludselig ud af, at verden åbner sig som en sesamport af ekstremt venlige, empatiske, søde, rare mennesker. Og på samme måde åbner folks Aladdin-hule af historien sig. Man skal bare banke på og sige ja til hinanden, lyt og snak. Og snak ordentligt. Altså ikke sådan noget livnavnsnak, ja? Ikke affektion. Rigtig latter. Rigtig pisse. Rigtig latter. Ordentligt. Også der, hvor det gør ondt. Jeg fandt ud af på et tidspunkt ret tidligt, at mine største hemmeligheder, nu havde jeg ret mange af dem, fordi jeg voksede op i sådan noget 1800-tals moral. Rimelig strandopdrag. Så det var meget begrænset, hvad man kunne sige. Jeg kunne huske, at jeg spillede Scrabble. Jeg havde altid lyst til at stave sex eller angst eller død. Men der var kæft, hvor det var færdigt. Så der var meget, man ikke kunne sige. Altså, det har været en stor lettelse for mig. Altså, det er sådan en ret stor sind. Det er ikke helst at sige alt det, man ikke må. Men det er også det, jeg har fundet ud af, at min største hemmelighed, det er den, jeg simpelthen deler med alle. Og vi ved det bare ikke, fordi der er ikke nogen, der siger det, fordi det er pinligt, forfærdeligt, rædsomt og socialt uacceptabelt. Og det koster dårlige eksistens. Men der er en fantastisk glæde ved at udtrykke det, og ved at brænde det på ord og at finde det. Og så finder man ud af, at Lisette fra Bisserup med kæmpe overarme og tatoveringer har ufattelig meget erfaring og har utrolig mange interessante ting at fortælle dig, som du kan drage fordel af. Hun fortalte mig for eksempel, Knud, at du har opført fuldstændig forkert i dit ægteskab. Du har været alt for stor en gentleman, du er endt som en hund, der lover med haven. Ved du hvad, du sidder simpelthen og sprøjter med en vandpistol i brandkabinen. Den der sprøjter med vandpistol i brandkabinen, ja. Det var, hun fortalte mig nogle mekanismer, hun sagde, jeg havde aldrig tænkt mig at fortælle min mand det her. Nu sidder du på sindssygeanstalt, nu skal jeg fortælle dig lidt om det. Det var fantastisk. Altså, de sætter for Bisserup har altså gået klogere end professoren i semiotik. Men når du altså det du så giver for mig. Fortæl jer Saksbergs historie, men det er også fint nok. Ja, fortæl lige dansk. Vi kan lige høre bare lige, altså lige med Jon. Kender I det også bare? Altså, kender I historien om frisøren fortæller mig? Nej, fordi så siger hun, at Knud har tid. Så siger jeg, ja. Så viser det sig, at hun kommer fra et københavnsk frisørdynasti, der hedder Saksberg. Det er klart. Så kender hun navnet, ikke? Men hendes mor var alkoholiker, fordi det viser, at hendes mand var, eller hendes far var homoseksuel. Det var ikke så smart i 50'erne. Hun ødelagde forretningen på Dagmataget for ham, og han flytter til skammeskagen for at slippe det. Klipper kongehuset og borgerskabet, og moren er splitteravende galning. Altså, hun er meget kristen. Jesus bløder på korset, og hun prøver to gange at bruge kollektiv selvmord med sine børn ved at køre over en bro i tog og lukke øjnene. Og hun har det ikke nemt lige her. Men hun vil ikke være dameforsøger. Men problemet er, og det er igen det her med navne og tilfældigheder, at hvis hendes danske realskolen ikke havde haft et stort mellemrum mellem tænderne, ville alt det her ikke blive til mig. Fordi når hun er oppe på tavlen, så siger hun, min tur, det stikker han tungen ud, sådan, ja,
og laver den der alene, det er jo totalt klart. En sød lyserød pige, han er stamt nede i dansk, eller det bliver så hun vil ikke gå i realskolen, men så må hun jo blive damefrisør, så hun bliver damefrisør. Og så kommer hendes kusine forbi og har giftet sig med en iraner, og iranerske mænd er altså rimelig sharp. Hvis man får fat i de rette, så er det eddermame noget, der vil noget. Ikke? Ja, de er lækre. Sort, og hvid stiv skjorte, og jakkesæt i pressefolder, og rejser sig op, når damerne kommer ind og åbner døren, og de får sikkert også en ordentlig ordentlig. Så hvad hedder det? Så hun tænker, så hun får fat på Koranen på engelsk, læser den og tænker, der er ikke nogen Jesus på korset. Han er væk. Så er den væk. Så må man ikke drikke. Alle ondskabs moder. What's not to like? Ja? Og så er det nobel jo. Det vil sige, den er ikke inderligt gjort protestantisme, hvor Gud forfølger dig i det sidste afgrund. Du kan sådan set være lige så liderlig, du vil, hvis bare du gør noget ved. Det er jo perfekt. Så hun konverterer til islam. Altså, som jo også er en drastisk handling på det tidspunkt, kan man sige. Vi har begyndelsen af 60'erne som 18-årig damefrisørlærling i Skagen. Det er ikke, der hedder det ikke, der vidste man ikke, hvad en konvertit var. Hun er først og fremmest væk i år, det er jo det, der er interessant, hun var på flugt. Hun tager København, klipper nede i Darnetage, skønhedsforretning der, og den amerikanske ambassadør så gifter sig, flyver de alle de fine folk fra den amerikanske statsforretning ind, viser præsidenten og alle mulige, hun klipper og klipper og klipper. Hun gør noget, som også er godt råd, det er, at man skal altid gøre sig umage. Altså altid. Og det er igen det her med, hver menneske man møder, det er en vurderende dør. Altså det er, hvis man gør det ordentligt, det beriger det liv. Og lige sådan, hver eneste gang, altså man skal redde mennesket en ene gang, man skal møde dem en ene gang, og man skal gøre sig umage hver gang, fordi hvis du ikke gør dig umage, kommer du til at gøre dig tjuske det forkerte øjeblik. Men også, man skal, det er jo skændsel, hvis man er professionel, at det er noget ægget. Det er jo skam. Og det kommer til at forfølge dig, fordi den ene gang, hvor du fejler, det er der, hvor der havde siddet ham på sejr. Så gør det umage, hun gør sig umage. Og klipper sig en dame, der siger, hey kid, you're good at this, you wanna go with me to Washington. Og det er Elisabeth Arm. Så hun tager til Washington. Og klipper sig op i hendes frisørhierarkiet, det er Elisabeth Arms forretning, så den er sort limousine for det hvide hus kommer. Så er det Lea, der sætter sig ind og klipper Jacqueline Kennedy. Men jeg sidder her og tænker, Det var derfor, jeg ikke bare skrev det ind. Fordi historien er, at du skal bare blive ved. Taber er den, der giver op. Bare blive ved, så er det. Så siger jeg, ja, Knud, og ved du hvad, hun havde sådan en flad nakke. Ja, flat baghoved. Ja, jo. Det var derfor, hun gik rundt med den der pisseskære. Ja, det er klart. Ja. Så jeg bobbede hendes hår, så man ikke kunne se det flade baghoved. Det kunne godt være. Så sagde Jack thought it was sexy, og jeg blev, så blev hun hendes hårfrisør. Og kunne fortælle fantastisk. Hun går selv ind i den store moské i Washington for at bede til Allah, og nu har hun snart selv en mand, som bliver giftet for børn og kommer til sex. Hun tager skoene på, hendes madvarer en pose vælter, der triller nogle magasiner ud, og der kommer sådan 200 mænd, agtet ind i den her moské, der skal bede, eller hvordan det skal, ikke? Og siger jo så selvfølgelig, jamen undskyld, hvad laver en smuk, blond, kristen kvinde i en moské? Og så siger hun jo de magiske ord, og hun siger, I mind to be blind. Det er dansk. Blondine, der er muslim, are you killing me? Det er jo befundelsesfristen, det her, ikke? Så han vandrer afsted med en, der bliver gift. Han er søn af en af de rigeste mænd til Iran. Hans far er direktør for den store SUP, altså verdens største indkøbscenter på Silkevejen. Han står entreprenør, han laver ikke andet i Washington end at gøre det, som han ikke må. Blive så hurtige biler, knippe damer, drikke sig fuld og sådan noget, og det synes lærerne ikke er særlig sjovt. Det må man jo ikke. Hun tænker sådan om, hvis vi tager tilbage til Teheran, så skal han fylde Koranen. Men 69 lykkes det en overtager, tager hjem, bygger en lille palads på nordsiden af byen, ting, der er lidt dyre og rige bor. Hun opdager på sent, der nærmest er trænder for vinduet, morerne for den metallist, hun må ikke ske. Og de der uartige muslimske drenge, de må jo alt. Pigerne må ingenting, drengene må alt. Han klipper rundt og drikker, og hun skal nærmest skifte vanet for ham. Og begynder at spise vanet, og dybt ulykkelig og beflygte, kan ikke komme væk, fordi hun har en datter. Og til sidst i sin fortvivlelse spørger hun sådan, kan jeg så en anden frisør for ham? Så det er ligesom, har noget at lave? Nej, det må hun ikke, fordi kvinder må ikke tjene penge. Nej, hvad nu hvis jeg giver dig til en rejsesfuld mand? Jamen, så må du godt, hvis der kommer med ind, og så laver hun lærer af Copenhagen. Og nu kan jeg beskrive frisør for ham. Det kunne tage 2 år. Og jeg havde aldrig tænkt over det. Og jeg havde aldrig fået den her historie, hvis jeg bare havde skrevet et eller andet.
Og det er ligesom leder finder. Det er faktisk lige meget, hvad man leder. Du skal bare lede. Der er rødvilure på væggen. Der er guldmalede stole. Der er glasmaling på spejlen. Der står en gryde med kogende voks i midten af rummet til at fjerne hår på benene. Og for, så for sådan en som mig, så er det helt fantastisk, at der er to af alt. Fordi kristne og muslimske kvinders rummer ikke kommer i kontakt med hende. Så der er to karne, to børster, to gange papillotter, to sakse, to af alt. Og kort over paradis, jeg skal ikke kede jer med det, men den er skrevet som 100% selvindvisning. Ja? Du ved godt det her med, at man ikke har absolut selvindvisning. Jeg ser blikkets kvadratur. Ikke? Du kan ikke se dig selv i øjnene, uden at oprette en blind, der kigger. Du kan aldrig. Det er en hund, der løber efter sin egen hage. Du kan aldrig lave en total selvindvisning. Så det har jeg prøvet at gøre i Kort over Paradis, den er skrevet som en endeløs selvindvisning. Derfor alt sin kører rundt. Hvis jeg lægger mærke til det, alt kører rundt. Altså, værhagen på kirkespiret kører rundt og rundt og letter og galer ved midnat. Lirakassemanden kører rundt og rundt, og alting i Istanbul kører rundt og rundt om lirakassemanden, der står i vinden. Alting drejer sig og drejer sig og drejer sig. Med violvindene i sandet er ligesom små violer, sand, der krystaller, der spreder sig. Alting violer rundt, ikke? I et forsøg på at lave en fuldkommen 100% selvindvisning. Hvilket er det samme som døden. Hvis man falder sammen med sig selv, så dør det som en sten. Ikke? Det kan man ikke. Så for mig er det jo fantastisk, at tingene spejler, så det er også derfor, den er fyldt med Alice in Wonderland, der er spejlet. Og det er også derfor, det er min historie og hans historie, vi er født samme år, vi har samme historie, jeg bliver aldrig til noget, træder aldrig ind i livet. Han kan aldrig træde ind i livet, fordi han hører ikke til noget sted. Han er diplomatsøn, siger jeg, alt er illusion, alt er kulisse, hjemmet er aflignet, hans mor, hans far. Det er løgn, fødselsdag, jul, alt er løgn, det er en tynd kulisse bag. Bag den der atomkrig, bag den der mor, bag den der forbryder, de dypper deres cigaretter i opium og køber informanter med grønne dollars. Det er alt er løgn, det er en stor diskussion. Han kan aldrig, der er ingen mening, der er ingen tillidsforhold, der er intet, der giver mening. Det er jo moderne romankunst. Så vores historier spejler hinanden, også fordi Vesten og Mellemøsten er jo fuldkommen spejlet. Hvis I tænker over det, altså en ting er, at vi gør sådan her til nej, og de gør sådan her, det er jo sjovt nok til at starte med. De skriver fra venstre til højre, de skriver fra højre til venstre. Altså hvis man kigger på vores hus, så åbner de sig udadtil med plæner og nysselige forhave og alt der er så fint, at man kan kigge lige ind ad vinduerne, ind i vindueskarmene, hvor der også står figurer, man kan nærmest kigge ind i soveværelset. Ikke? Fuldkommen åbent. I Mellemøsten, der vender husen ryggen til. Du går forbi paladser, du ikke kan se. Vinduerne er nærmest små skydehuller, men de åbner sig indadtil til de smukkeste haver med morbærtræer og springvand. Vores springvand, de springer op og larmer og pjasker ned. Ikke? Deres springvand, det er sådan fire små strømme, der falder ned og repræsenterer floderne i paradis og er helt stille. De er fuldkommen spejlinger med Mellemøsten og Vesten. Det er en fantastisk ting. Det er så meget med, at de her spejlinger, så hele tiden går fejl af hinanden. Fordi den er hele tiden så tæt, vi er ens. Men vi spejler, det er tæt sindssygt. Altså, og det som så er mest fantastisk, det er, at så fortæller hun mig noget, som er grunden til, at jeg er sådan en blodpunkt efter historien. Ikke? Og det er, at de her hofdamer, jeg spørger ikke så, om den amerikanske konsuls russiske kone arbejdede, det gjorde hun, og selvfølgelig var det en spionredden, at de var stikker for Savak, for efterretningstjenesten, det blev aflyttet, det var rent spionredden. Men hun fortæller mig så, at de her hofdamer i diktatorchefens palads, de gik meget op i deres udseende og skulle derfor også have falske øjenvipper, som de stod fast, men de røg af i badet. Så lægen satte det fast med kirurgisk lim, så de her øjenvipper ikke faldt af i badet. Og hun fortæller mig så, at det her det er så godt. Og det er, at den iraner, som havde de her firma over i Amerika, som forsynede hende med øjenvipper, han var i virkeligheden portør på et hospital og klippede de dødes. Og hvad hedder det? Tog de dødes øjenvipper og gav dem til sådan til lægen. Så lægen har med kirurgisk liv klistret de dødes øjenvipper på øjenlågene og hofdamerne i diktatorchefens palads. For en, som har skrevet en roman, som hedder Den, som blinker, er bange. Det er jo, de går og blinker, det er jo døden, der kigger. Men jeg siger egentlig det her bare for, at vi kan finde ud af, hvordan man skal. Fordi det er jo ikke atomfysik, det der.
Altså, det er vitterligt ikke atomfysik. Det er lige ud af landevejen. Og det eneste, man så skal, det er, at man skal sørge for at skrive ordentligt. Og det er heller ikke særlig svært, faktisk. Fordi vi skriver alle sammen med hænden til. Men vi har læst nogle gode bøger. Og forskellen på en god og en dårlig forfatter er, hvem der tænker læserne. Fordi man skriver en dårlig sætning, og så tager man læsebrillerne på, og så læser man og siger, hold kæft, noget lort, og så retter man det. I overensstemmelse med de gode bøger, man har læst. Så hvordan skriver man noget godt? Man retter noget dårligt. Altså, det er ikke så svært. Så læs nogle ordentlige bøger, find ud af, hvordan man skriver. Skriv noget lort til læsebrillerne på, og så ret det. Altså, det er jo selvoptaget idioter, der tror, at de har skrevet en bibeltekst. Lige så snart de har skrevet en sætning, så er det jo printet. Altså, ej, hvad med lige at tjekke den af som læser, og synes, at tilfredsstiller den her, der er i dens redundans, i dens information, i dens udseende, dens rytme, dens klang, dens billeder, eller noget tilfredsstiller dig. Hvis det ikke gør det, så laver den om i overensstemmelse med din bedste overbevisning. Så, og hver sætning, der har det sådan en, jeg synes, man skal kunne se det for sig. Jeg kan også høre, når jeg snakker, man skal kunne se det. Hvis man ikke kan se det, så synes jeg, det er sådan lidt spild af tid. Jeg kommer også fra landet med de her show, ikke? Altså, der står vi foran hovedstationen i Rom, ikke? Og sådan, åh, ja, ikke? Og nej, men, jo, jo, og solbrændt, ikke? Og sådan noget. Se det for dig. Og så er der også det med de her show, der er altså kommet en vis plads ind. Hvis det går for hurtigt, så når det ikke er synge i, ja, hvad var det? Ikke? Så det skal ikke være for hurtigt. Skal det være for langsomt, så bliver det kedeligt, ikke? Nej, hvor sikkert dog, og sådan noget. Altså, så du kender jo hastigheden, du kan jo mærke, hvor hurtigt og langsomt, ikke? Og så sker fedtet fra. Altså ikke, bum, bum, have en grund til, det står der. Ikke? Så skal man sørge for, at der er en rytme. Det, jeg hader meget ved moderne litteratur, eller hvad fanden man skal kalde det, det er, at det ikke har melodi. Det er ingen rytme. Det er sådan nogle afstumpede hovedsætninger, som om de bare skal formule information. Men rytmen er jo sangen, det er følelser, det er begejstringen, det er tristheden, det er de følelser, som billedet udløser i læseren af rytmen i sætningen. Så hvis den går nedad, er det nok noget, der er lidt trist, hvis den går op, er man nok glad. Og altså, hvis det er katalogstil, så er det inden for kommunen. Altså, det kan der være som helst, ikke? Og så er der en ting, det bedste råd, jeg kan give dig, når jeg går hjem og skriver noget, det er, at I kan lige skal skrive ned på en sæde, for jeg glemmer det med det samme. Men jeg også glemt det, når I har skrevet. Det er først efter, I har skrevet det, at I skal kigge på sæden og huske det, og så rette igen. Og det er, det man altid glemmer, det er, at det er unaturligt at sidde og skrive. Sådan lever man jo ikke. Det er jo fuldstændig idiotisk at sidde der, tak, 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 tak. Det er jo sanseløst. Normalt så lugter vi, smager, mærker, føler og hører, så får sanserne med. Ja? Altså, det er det, som får hul igennem til billedet, sådan som man er i situationen. Så man ikke bare kigger på den udefra, men er der. Det er derfor meget tid i Kort over Paradis, så slikker jeg min arm og siger, de smagte salt. Men det er jo bare for at få hul igennem. Knud, du dør om nøjagtigt 41 år fra i aften af. Og så... Nej, du dør om 41 år, så du kan lige skal vente til det. Lyset slukkes i 2-3 måneder, og så bliver du genfødt igen. Tak for i aften. Tak til Knud. You and you. Up. Come on, we don't have all day. This way. Now, in a little moment, you'll all follow me into the house.
When we get in, you have to be careful of the stairs, so no one trips. And be careful of the head going down the stairs. So, will you all follow me? This way. Er du så god her? Ja, ja. Så har vi en trin op her. Hvad er det? A3. And you go in. And you are also group A green. If you go in and to your left, the last row on your left. Observation starting. Hello. If we can have the lights down a little bit. This obviously tells you everything you need to know. I don't think either of us need to explain to anybody here what this is. This is a house made of summer rain. Flag of our nation, what our football team wears on its breast. Place one greeting. Ah, I know what this music is. We both know what this music is. And let me just say that I'm touched that you should get our predicament so perfectly. Careful, systematic research. Are you from our nation? I'll be asking the questions. Now, I know there are many of you here from the home nation, but let me just explain what this is, just so you get a sense of where we're coming from. So we grew up on this. Reminiscence, phase two. Imagine, if you will, a summer meadow. There's a river at the bottom of the meadow. There's a boy on a swing, wearing the clothes they used to wear in the mountains 150 years ago. He waves at the camera. He jumps into the green water. And then we see a girl leading an enormous cow, typical of the region. She waves at the camera. And then we see the name of the program appear on the screen. Helga and Petrus. And underneath, the name of our nation's state television broadcaster. Well-framed nostalgia. Then we see rich Petrus from the mansion on the hill riding his bicycle. And poor Helga from the swampy farm leading her enormous cow. This one episode, they find the entrance to an abandoned gold mine. In it, they find a large hand grenade left behind from the Civil War. Towards the end of the episode, they use it to kill Petrus's French governess. Everyone in our nation remembers Helga and Petrus. It was always on last, in between the cartoons and the early evening news. And if it wasn't Helga and Petrus, it was the Inky Fingered Gang, a show about teenage investigative reporters from one of the newspapers in our nation's grim industrial south. Identification and idealization of your country. She's right, I'm reminiscing about our nation. Our nation, whose football team is three times continental champions. How many times has this nation been continental champions? Exactly. Defensive patriotism. But let me thank you again. I'm addressing this to those of you who are fully naturalized. Those of you who know the language, and those of you who know the local equivalent of Helga and Petrus. Attempted ingratiation. And, of course, let me thank you. You've done your research. That's clear, and I'm impressed. Whatever happens over the next few minutes, I hope that I'm up to it. I hope that we become fully aware of all the in-jokes, midsummer rituals, and all the swing bath regulations. All the light fittings and well-engineered window frames will be fully understood. Whatever happens, we'll be up to it. Good luck to you. Good luck, everyone.
15:05, Thin One and Bald One enters the house. Thin One begins a language class, while Bald One watches TV. This is normal. They'll be out in a moment. No, I don't think that's how it was. This is normal too. Just give them a little bit. No. This is still normal. They'll be right out. Is generally one's own fault. If you do not take a bath and some all-round exercises daily, and do not see that you have from 7 to 8 hours sleep at night, regularly, it's your own fault if you're ill. Suitable diet. Do not wash every mouthful down with a drink, and leave off reading the newspaper at mealtimes, thus forgetting to masturbate. These exercises are required. The system is nearly miraculous in treatments of grave forms of nostalgia and disorientation from the resentment of cultural trivia. Which led up to the gardening. Kneel in front of the earth. Notice the knife. Notice the trowel. Take the knife. Make your first incision. From far left, slice into far right. Go deep. Take a handful. Smell it. What would you like to do with it? What did you do with it before? Now very slowly, take the trowel and make your first hole. Lay 3 fingers next to the hole to make the second. Repeat the process to make the third, 3 fingers 4th, 3 fingers 5th, 3 fingers 6th, 7th, 8th. Don't forget your fingers. Fingers are imperative. The trick is to get the initial decision right. If it's not deep enough, it sends the rest of the process out of kilter. Try again, Pong Pong. Just breathe. Breathing exercises can help to focus. Coupled with an early morning nose rinse, this can do wonders for the entire horticultural process.
called one focus. It's not difficult. Stand up. Pick a point on the horizon. Breathe. Fix your gaze. Keep that point. It helps. Good work. I think we're making progress here. I'm not sure. But you're getting the hang of it. I thought I was. It's a simple process, really. One clears the mind of the history and allows the present to fill all the empty cavities. It's not unpleasant. In my nation, we call it pruning. Each winter, the James Green and the conference are cut back in an almost brutal fashion in order that the new growth present itself come springtime. Did you have a garden back home? I had a small patch in my parents' garden. So did my brother. Our patches were next to each other. Gardening is very good for you. It's deeply relaxing and puts you in contact with nature. Breathe the night air. It's so fresh and clean. Tell me about your brother. You mean Baldwin? Yes, you were right together. Yes. Tell me about the party. The party was not what I was expecting. Emerging from the house, walked through forests together, dappled shade and sunlight underfoot, massive neon green stretch, it's hot. We come to the edge of the forest. Green lawn stretches long, peppered with people from two sexes, sex one and sex two. Sat opposite my brother, mimicking the actions of younger adults of sex one. Later in the evening, younger adults of sex one make noises, get louder, bodies fill more space, limbs flaming crack open small fist-sized green metal cans. Cans fizz and splutter. Young sex one adults spill glistening liquor down cheeks and neck, foam appearing in mouth corners, eyes wider, wetter, and filled with black pupils stare directly at us. Hungry for this, I stand up and square up to sex one young adult who returns my gaze. Strange fiction as judgments are made. He thrusts a green metal can into my bread basket. I take it, crack it, sink it, and soon my eyes are also wet, black glazed pupils. Bald one sits, lame, small man, no adaptability, caressing medals, thinking nostalgic thoughts. Biggest sex one leader comes on to bald one. Steam rises as hot piss falls on bald one. Miserable bald one, can't take a joke. Runs for the forest, runs for the house. No master of the universe, wet black eye for him. Family is very important. Yes. But you shouldn't let him hinder your process. He's not. I mean, he's a little unfocused, lacks inspiration sometimes. Look, you run out of space. Yes, it seems that way.
Stay there. I got something for you. This is for you. But I didn't grow it. That's not the point. The point is that it'll make your garden look all the more fruitful. Exemplary. Think of it as a reward for all the hard work you've done. Here, I'll even plant the first one for you. Notice the root structure, an anchor in the land. Make a home. Nice work, Thinlon. Speaking to them. That doesn't mean they're not listening. Where's the other one? He's reading his bilingual dictionary. Of course. All of this is making him a little homesick. Again, this is pretty much textbook. In a moment, here he is. Do you have something to say? Yes, I do. Now, if everybody in group A green could follow the thin one into the house, to observe his language skills. I have something to say. Yes, and we'll hear it. Step this way, follow the thin one. Just stand up and follow the thin one. Everybody into the house. We receive about 9 letters a week from the local government. We don't understand a word of the gibberish printed inside, so we tear them up into little pieces and put them in the correct recycling bin, along with the flyers from places like Bob's Pizza, Burger Kebab, Sushi Shack. But I never throw away the supermarket catalogues. The truth of any society can be revealed through a close examination of its supermarket catalogues. I believe this. I also believe in reading from the back. Look at these beautiful ads for 4-litre bottles of whiskey with names like Ancient Piper and Mist of the Glen. This seems significant. And look at this special offer on a rock mist fountain featuring a faux rock ball spinning in a stream of water and mist produced by a built-in device. This has to mean something. There are always at least 12 pages devoted to processed meats, including varieties that, when sliced, reveal clown or animal faces. This has to mean something. This week, there was a 6-page feature on fly fishing, including a special on rubberized trousers that allow you to stand up to the waist in a stream without getting wet. Last week, it was a special on all the equipment you would need to run a successful home pottery business. Another week, all the equipment you would need to make repairs on the family car or boat. There are special offers on deep frozen ostrich steaks from South Africa. There are special offers on CD box sets of Italian one-hit wonder bands. In my country, we don't have processed meat or fly fishing. In my country, it's either too hot or too cold. The same man has been in power for 47 years. There's only one kind of toothpaste. We have potholes. There are tiles on the outsides of the houses. The local spirit is made from bay leaves, and everybody ignores the traffic lights. Do I miss my country? Of course I don't. It's like they say in my country,
You can't take anything home from the mountains. Sorry, it's not working. Okay, look, she's sort of supposed to a bit. Just stick with it. Oh, I want to stick with it. I just think maybe we'd be better off with each other's audience. It's just a hunch. Right, everybody up. Yes, everybody in group Avery, please take your seat. Sorry about this. Sorry. Everyone. Do you at least know what this music is? Yes, this music is from a television program I watch here in the afternoons. It's set in a large museum, and in it, Odin is played by a teddy bear with a plastic policeman's hat. Loki is played by a belt sausage dog, and Eden and Freya are creepy twins in gingham dresses. I don't understand a word of this program, but in the episode I saw, as far as I can remember, the real Odin, in the last episode, he came to the door of the museum and he came in. He came in and he sat in the corner. He had blood on the hems of his trousers. Ethel. He put one leg across the other and stared the other puppets down like a hard bastard. Ethel. Then Loki, the real Loki, he came to the museum. He just came in very slowly in the shape of a great big ice bear with blood on the top of his baseball cap with hair from a dead teenager sticking on the top. Been camping in one of the nation's polar islands. Bits of tent stuck in the bear's teeth. Wearing a dead teenager's headphones, nodding his head. Then Odin spoke. You know, in my country, Odin said, we had a proverb. If they airlift you to hospital and call a vet to fix you, you're probably not going home that night. That's almost right. Thank you. Now, if everybody in group B, Brett, could follow Thin One into the house. But that wasn't what I wanted to say. No, but you'll get a chance again. Sorry, what narrative doesn't affect the names? I'll blame that. Have you learned any proverbs? Have I learned any proverbs? No, I never learned a language. They have too many vowels for my liking. They have seven classes of nouns. Masculine, feminine, plural, eunuch, bicurious, I forget the rest. The masculine nouns are always fighting. A scandalous number are in prison. The rest of them spend their whole day on the boulevard drinking the local spirit of exiles from the colonies. They're very hard nouns and very often disappointed, as they might be. They come from a cold place to live in a warm, double-glazed language. They've come to be with the feminine nouns. The feminine nouns are famous the world over. They're hardy, flinty, load-bearing. I'm the kind of noun that doesn't carry very much. What kind of noun are you? Slang. All right. But you must have learned something. You must have a favourite word. A favourite word, yes. I fell in love with the word for a kind of hard volcanic stone called gneiss. Gneiss. In the Stone Age, they used to make tools with it. Knives and arrowheads and so on. I found one in a swamp. It was 10,000 years old. It was still so sharp, I cut my hand on it. That's the word I moved here for. Gneiss. Anything else? No, nothing. Right, but I've been to language class. I know that the bicurious nouns have their own thing going on. They give the language its famous ambiguity. There are words for things like smoke, waiting, harbour, sleet, compound nouns, the state of deciding whether it's too cold to eat outside and whether it's all right to ride a stolen bicycle. It's a very beautiful language, but everybody agrees it's very difficult to learn. I don't think anyone understands a word of what you just said. In my country, we have a proverb. A drunk man is omnilingual, but he's still drunk. No, that's our proverb. It just goes to show how much we have in common. Are you being sarcastic? No. It's still not working. Then what do you suggest? I don't know. I think tie them in for the night, get them back in their seats, watch some TV. Okay. Right, everybody out.
approve rugby, please take your seat. Again, I'm very sorry. It's... Thank you for being so patient with us. It's going to be fine. Thank you for your patience. Good night. I want to tell you a story. There was a girl. Her parents had been on a long driving holiday. They'd been driving for 15 years. Their camper was broke down by the ferry port on the harbor. She was 16, got a job in a bar. Her boyfriend was in a jazz band. He was 40 years old, but he was a drummer, so he had excellent upper body strength and very toned arms. He was polydextrous, very good with his hands. "Redbird one," he would say, "come and watch the museum show with me." And they'd sit down and watch repeats of his children's television program set in the big museum. There was a cuddly policeman, a fell sausage dog, and a pair of twins in gingham dresses. They were all owned by a friendly ice bear with a bad accent who didn't fit in anywhere. "She's a jackalope," her boyfriend would say. Chairs, people,
technical stuff. Paper everywhere. Paper? Yeah. What do you think it means? If I know these people, and I do, it means I don't want to say. But I'm going out. I'm right behind you. I wouldn't have it any other way. What is it? What is it? It's work. Work? It's work. Work? I've got a job. You've got a job? I'm a working man! This wasn't supposed to happen. You're telling me. How's your first day? It's okay. What's your boss like? Bitch. Colleagues? Inscrutable. Working conditions? Better than being stuck in the house with you all day. Getting new confidence. You're walking differently. You seem to have changed your relationship to time a little. It's my first day. What are you doing? I'm making water cooler talk. How are you? Good. Yeah? So, I've lost... Right, that's it, I'm coming out. Yeah, I do, yeah. So, I was watching TV, you know, the TV was on this television program. I didn't watch it. Ah, yes. I know what this is. Hey, yes, that's very good. What about that woman who's on TV? It's how bad. What about that politician who got in the scandal? So clothes, a new shirt, a new shoes, maybe. Okay. And then see if I've got enough money to go to a traditional local restaurant. Mm-hmm. Maybe see if I've got enough money to take a friend. Bald one? No, he's my brother. This is typical. I beg your pardon. Where is the bald one? I think he had a bad day at work. I think he got sacked. Go find out what he's thinking and come out and tell me.
The jackalope was first spotted in the late 1500s. You can chase it. If you want it in the oven, you have to thaw the apples out first. You can hang them over the door. The jackalope was spotted in the late 1500s. After the boats arrived in the new colonies, the indigenous people of the colonies had never seen this animal before. They thought it had arrived on the boats with the colonists. But the colonists had never seen it before either. They thought it was a native creature. The native people only saw it in the daytime, hanging around the native rabbits. It did odd jobs for them, like fetching potatoes and cleaning carrots. The colonists saw it at night, out of the corner of the eye, when they lit fires in their new villages, lurking in the shadows between the huts. Eventually, the jackalope stowed away on the boat, made it to the home nation, escaped the colonies. In the home nation, it learned to lose its antlers. Jackalopes got jobs on the harbor and in the nation's kitchens. Once upon a time, one certain jackalope, got a job in a bar. Its boyfriend was in a jazz band. Oh, I know what this is. Oh yeah, that's very good. What is it? It's the end of the holidays. It's the fire at the end of the holidays, when it's time to go back from the mountains, back to the house. You spend the summer in the mountains at your old aunt's. Traditionally, it's time to go back to the city. It's believed to be very bad luck to take anything with you. So you dig a big hole. And you throw in all your summer clothes and all your big summer blockbuster books, whether you've read them or not. And you burn the lot. You burn everything apart from the clothes you're wearing and the suitcase you bought with you. Then you throw on fragrant branches, pine and monkey puzzle and the like. The smoke catches at the back of the throat, leaves it raw. It stings the eyes. Go on. The saying is that you're not a true patriot until you cry, until your eyes sting and your throat is raw. But you can't cry like that, truly, until you can't take anything home with you, not even yourself, hence the proverb. You can't take anything home from the mountains. It's what you say to someone who's whining. It's a nice way of saying, grow up. I mean, you can't take anything home from the mountains. Yes. The mosquito hour. Yes. They always seem to get me the most. They say it's something in the blood. Your blood must be sweeter than mine. Must be. They also say you should eat a lot of garlic. Really? Yes, it gets in the bloodstream. It puts them off. They have a taste, but it's revolting to them. I don't really like garlic. I know, you never have. Music? I saw you. Saw what? You and her. Doing what? Were you gardening? That was nothing. It didn't seem like nothing. It seemed a lot like something, actually.
Can't you tell this time it's different? Four walls filled with nothing but memories and a shitty kids' TV program. Oh, that's Helga and Petrus. We like Helga and Petrus. We like licking the top of our yogurt pots. We like humidity, afternoon naps. We're not paranoid about bacteria. And all that's fine. That's fine as long as you stay in here. The moment you come out, the words, they disappear and they end up... Look, you'll make new friends. Remember the exercises, the breathing techniques. There's a system to all this. Music is? Yes. It's the music they used when they shut down our nation's state television station. Could you wave goodbye? Go on, wave goodbye, like it's the end of the summer. Wave goodbye, just like Helga and Petrus. Bye. Look, they're waving too. Bye. Now they're starting to leave. Some of them are getting up, and they're filing out. Bye. Only intrepid Group A and a pair of jackalopes remaining. My language has the best word for saying goodbye. It's never been successfully translated into any other language. It requires a native understanding of what it means to be a part of our nation. If said inappropriately, one must perform certain rituals in order that it be okay. We're waiting. Keep following me. Mm-hmm.
this way. Bye. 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 See you. Bye. You're gonna love it here. They take the bins away and everything. It's fantastic. Everyone's got a doctor. Thanks for coming. Sorry we couldn't help you better. Bye. Thanks. Bye. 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 Apple.